Før søndagen synger Thisted Kirkes drenge- og mandskor, og evangeliet til 6. søndag efter påske bliver læst 18:50. Kald mig den store Chabudini, og se på mig! Du vil nu blive søvnig, meget søvnig. Der kan du selv se, hun begynder at blive søvnig. Så er det rigtigt, hvad der står i min hypnosebog. Sagde du lige noget, Chap? Jeg propper ørerne, så de ikke tager skade af larmen fra min maskine. Disney Sjov kl. 19. Kysøen er sprændlevende underholdning for hele familien. Tørre facts, purt, opspind, flyvende kokosnød og dramafamilie. Kysøen hver lørdag. Og 21:30 sender vi amerikansk film om en kidnapning. Profilen, der er Holger K. Nielsen fra SF og de radikale Marianne Hjelved gæster. Og så skal vi lige sige, at vi sender håndboldkamp, finalekampen i EHF-koppen fra i formiddags. Den var så spændende, så vi har besluttet at sende anden halvleg igen. Først er der TV-avis. Skal vi holde fest eller holde igen med forbruget? Økonomerne er uenige. Sådan en boks skal afsløre fartsyndere fra efteråret, hvis det står til justitsministeren. En glad kineser. Kina har løsladt en af sine mest fremtrædende systemkritikere. Og så har vi været i Viborg, hvor der blev bidt negle i dag. Goddag her i TV-avisen. Allerede nu går det for godt med den danske økonomi, det mener to